Ja. Du må gerne starte med optag. Det vil sige, at vi er i gang. Er du med på det? Ja, totalt. Jeg glæder mig. Jamen, så vil jeg gerne sige velkommen til her på den store valgaften. Vi skal snakke om noget helt andet, og jeg har glædet mig meget til at snakke med dig, Nina. Og jeg ved ikke, om du har lyst til at introducere dig selv? Jo, jeg hedder Nina Borgen, og jeg tænker, den primære årsag til, at jeg er her i aften, er jo, fordi jeg er tekstildesigner, og ja, arbejder jo i sådan en ret, måske lidt mystisk spændingsfelt med, hvad tekstildesign kan. Så jeg håber, jeg kan sådan gøre folk lidt klogere på, hvad det er for et fag inden for design, og alt, hvad det sådan, ja, indebærer. Det er sådan, jeg tror, jeg har arbejdet sådan ret bredt med det. Jeg ved ikke, om jeg skulle sige andet. Det tror jeg er en fin introduktion. Altså, ja. Vi har heldigvis meget tid til at nå igennem dine forskellige, sådan, eller nogle af de hatte, du sådan har på. Jeg kender jo dig, fordi at du underviser ude på Talentskolen i Næstved, eller Holmegaard, om man vil. Og hørte første gang fra min kæreste Alberte, som du underviser, at der var den her svedige lærer, og hun bor i sådan en fed by, der hedder Rødvad, hvor de er sådan en rigtig kreaby, og altså sådan, hun laver alle mulige fede ting, og har gået på de her vilde uddannelser og sådan noget. Og så gik jeg ind for at læse, altså søgte på dit navn på Google, og fandt en artikel af det, eller det ved jeg ikke, om det er en artikel, men det er i hvert fald en kort tekst om et projekt, du har lavet, hvor at der er nogle billeder vedhæftet, hvor I ligesom farver det her garn og sådan behandler det. Jeg er jo lidt på udebane, fordi jeg ikke ved særlig meget om tekstil i den her. Det er derfor, vi skal blive klogere i aften. Ja. Du skal blive tekstildesigner om et par år eller et eller andet. Ja. Så min indgangsvinkel til det her var, okay, det der, hun har gang i på de her billeder, ser rigtig vildt ud. Det vil jeg gerne sådan vide noget mere om. Og så kunne jeg godt tænke mig at snakke med dig om, hvor hele den her interesse kommer fra, og hvordan du ligesom har båret dig ad med i dag at være underviser, og sådan, jeg ved ikke om du lever 100% af det. Det er sådan 50-50. Ja. Altså sådan, så det er jo sådan en sammenstykning af både at undervise og være udøvende designer ved siden af. Ja. Som sådan, ja, går lige op. For du har virksomheden Mininet. Kan du forklare, hvad det er? Jamen, altså, det er jo virkelig en meget lang snak, men altså, Mininet er egentlig primært strik, og strik til børn, og det er egentlig sådan kommet lidt hen ad vejen, så jeg vil sige, jeg er slet ikke startet med at være sådan en, der strikker. Jeg er heller ikke sådan en teknisk strikker. Jeg tror, jeg har været sådan en, der er sådan lidt autodidakt tekstildesigner. Jeg tænker, måske jeg kan vise nogle billeder på et tidspunkt, så I kan se, hvor langt væk jeg har bevæget mig fra sådan den der klassiske opfattelse af, hvad tekstildesign er. Altså det er rigtig tit den der med, at man tænker, at det er en eller anden lidt tør væver eller strikker, der sidder og filter noget garn og farver det med noget et eller andet, og så bliver det til en pude eller et gardin. Det var for min egen fordom. Men jeg tror, jeg har gået i en retning, eller jeg har taget en uddannelse i en retning, der hedder Mixed Media, og det er netop, at tekstildesign kan være alt muligt. Det kan være alle mulige slags materialer og teknikker, man sætter sammen. Der er rigtig mange, der bliver færdige på Royal College of Art inden for Mixed Media Textiles, hvor jeg gik, som ender med faktisk at få jobs i bilindustrien og laver alle mulige sindssygt nye, innovative måder at tænke biler på, og hvordan skal overfladen være inde i en bil, og er der nye overflader uden på en bil, der kan gøre, at det kan være stødabsorberende. Så det er egentlig sådan ret eksperimenterende felt, og ikke så meget filterstrik. Men tilbage til de spørgsmål med Mininet, så er det måske det mest traditionelle af det, jeg har beskæftiget mig med, altså sådan håndstrik og strik generelt. Og derfra hen til den hjemmeside, du så, har jeg lavet projekter med
fair trade organisationer i Nepal, hvor jeg har prøvet at udvikle noget strik eksternt, men med sådan, altså kvinder fra trange kår i Nepal, som så ligesom har lavet altså sådan fjernproduktion, men på de vilkår, der hedder bæredygtighed og fair trade osv. Så det var sådan lidt en overflyvning sådan over en meget lang rejse, hvor Mininit er måske det, jeg sådan praktiserer lige nu. Men jeg har måske sådan ret meget andet, jeg har lavet sådan hen ad vejen, end lige sådan håndstrik. Men jeg kan godt lide, at du beskriver det som en rejse, fordi man kan godt se på, nu har jeg jo fået lov at kigge den præsentation, som der også er i dag, lidt igennem, og man kan godt se, at der er mange forskellige, hvad skal man sige, bedrifter. Men er der et sted, hvor den her rejse starter? Har du gået til et eller andet, da du var barn, som man ligesom har ledt til noget, eller er du sådan... Ja, altså min afsløring er jo, at jeg er vokset op med en mor, der er tekstildesigner, og har undervist på Designskolen i København i over 30 år. Så jeg er jo ligesom født ind i den der verden, og jeg havde svoret, at jeg aldrig skulle være i den der verden. Da jeg var lille, kan jeg huske, min mor gav mig sådan en lille væv, og så ville hun bare så gerne have, at jeg vævede noget, og jeg gad det bare ikke. Og så ved hun det selv sådan færdigt, og gav det til min sådan, farmor og far, for sådan, er hun ikke dygtig, og jeg havde overhovedet ikke selv altså sådan interesse i det. Så jeg prøvede sådan en lang række, sådan mange år at være sådan væk fra det der. Jeg skal i hvert fald ikke være tekstildesigner. Og så er jeg kommet ind i sådan den der rejse, som måske også mange af dem, jeg underviser nu, er i, hvor man sådan kalder det fjumår eller sabbatår. Hvad skal man? Jeg synes, det vil ærgerligt at kalde det, fordi det er i virkeligheden sådan, når man er kunstnerisk udøvende eller kreativt interesseret, så er der ikke noget, der sådan er spildt, eller sådan, det er alt sammen sådan stepping stones til at komme videre af en vej. Så jeg har gået på sådan noget teknisk skole i København. Det var bare sådan en gavebod af at prøve alt muligt, alle mulige kurser. Og så har jeg gået på en højskole, og så havde jeg sådan et kunstnerisk fællesskab med nogle fyre inde i Elmegade på Nørrebro, og sådan prøvede bare alt muligt. Og troede måske lidt, jeg skulle sådan den kunstneriske vej, men jeg kunne bare se de der fyre, jeg havde værksted med, eller atelier med, de var bare mega dygtige til det. De er alle sammen blevet billedkunstnere i dag. Og så endte jeg så alligevel med at have et trykforløb, altså tekstiltryk på Holbæk Kunsthøjskole, som bare var sådan en sammenblanding af det grafiske, men det havde også en dimension af, at man trykte på noget tekstil, og det blev tredimensionelt, og det blev sådan rummeligt, og det tror jeg sådan lidt kickstartede af, at jeg gerne ville den vej. Men er det første, at Holbæk Kunsthøjskolen ligesom første gang, at du aktivt går ud og opsøger en skole, som kan lede dig i en eller anden retning? Ja, jeg tror ikke, jeg har ikke gået på en billedskole, eller jeg har ikke gjort sådan noget, da jeg var yngre, men jeg havde også bare sådan en mor, der hele tiden sådan gerne ville lave en krans af blade, okay. Og altså jeg tror, jeg måske også har fået det sådan, altså sådan, jeg har bare været heldig jo at være i en familie, hvor at det kom til mig, så jeg har måske aldrig sådan selv haft behov for at opsøge det. Og så på et tidspunkt, så vil man jo gerne opsøge det på sine egne sådan præmisser. Ja. Så det blev sådan en blanding af teknisk skole og Holbæk Kunsthøjskole. Jeg synes, teknisk skole var det fedeste i verden, fordi der var bare alle mulige typer, og det var ikke dem, der havde penge med hjemmefra og kunne tage på en højskole. Der var bare alle mulige, der ville noget med noget kreativt inden for film og grafisk tryk og maleri, og alle turede bare rundt og prøvede noget i 3 måneder, og så videre på det næste kursus. Og sådan. Jeg synes, det var så fedt, det der man bare får lov til sådan at prøve af, og sådan, om det var ikke mig, så prøver jeg noget andet. Om det var heller ikke mig. Det der med at finde sin vej, ved også nogle gange at finde ud af, hvad man ikke skal. Det er også virkelig sådan, at jeg prøver sådan at tude mine elever ører fulde af. Altså det der med, sådan, at fravalg er lige så vigtigt som tilvalg, og det finder man først ud af, hvis man prøver noget, og finder ud af, at det skal ikke lige være det. Hvad skal det så? Alt leder en i en retning, ikke? Ja. Jeg ved ikke, om det var svar. Jo, det tror jeg. Jeg kører bare ud af sådan nogle tangenter. Jamen, det er jo dejligt. Altså, det er fordi, at jeg godt kunne tænke mig også på en eller anden måde at få lavet sådan en timeline, hvis nu at man sad og lyttede til det her. Ikke at det skal være sådan helt
helt præcist med årstal og så videre, men hvis man sad og lyttede til det her, og ligesom tænkte, at man selv skulle ud i den der store hvide verden på et tidspunkt, og søge ind de der steder, så har jeg i hvert fald et indtryk af, når jeg har talt med unge mennesker, som gerne, altså i, gåseøjne, vil noget kreativt, så er det tit, at man hører om altså de store akademier, og så er der designskolerne, hvor at for eksempel et sted, som du arbejder, Talentskolen, er jo også for nogle et springbræt, men for andre måske også bare en måde, man kan få lov til at udleve og afprøve nogle af de projekter, man har kørende. Altså, der er mange sådan nichefelter, hvis man kan kalde det. Jeg håber, du forstår. Altså op til de helt store, meget officielle steder, hvor man ligesom også måske skal være ret afklaret med, hvad man gerne vil, inden man søger ind. Og det er også derfor, jeg spørger, om Holbæk er det første sted, du ligesom har søgt hen på. Og det er det ud over dit kreative fællesskab, kan jeg forstå. Ja, og ud over teknisk skole. Som sådan, jeg kan ikke huske, hvad der kom. Jeg tror også egentlig, jeg gik på teknisk skole flere omgange. Så var jeg lige på Holbæk i et halvt år og gå der, og så tilbage på teknisk skole. Men det var også meget sådan et sted, hvor alle unge i København kom og kunne komme og havde råd til at være og hænge ud, så jeg fik vildt mange sådan fællesskaber der igennem. Så det var også det der med at være et sted, hvor man sådan møder ligesindede og kan begynde at lave ting sammen. Og jeg tror også, det var derfra det der atelier med de der drenge startede op, var jo også bare sådan at møde nogen og være sådan, og I synes også, det er fedt at hænge ud og male, så gør jeg også det. Men det var måske ikke lige min hylde. Men det finder man jo også ud af nogle gange ved at møde de der mennesker, der så bare, det er lige præcis deres hylde. Det var så ikke lige min hylde. Jeg var også gået på en musisk gymnasie. Det var også bare sådan, fair nok, det er heller ikke min hylde. Altså det var også nogle gange bare sådan, respekt, I er meget, meget bedre end mig til det der, så er det lige mig, der skal finde en hylde, hvor jeg måske, hvor jeg passer. Ja, så måske det er sådan en spejling af at være på en skole, men også lige så meget at spejle sig af dem, man går op og ned af, eller sådan, at man kan bruge hinanden, men man kan også sådan, det handler ikke om at måle og veje sig, men bare sådan, ja, finde ud af sådan, okay, respekt for, at der er nogen, der er bedre til noget, og jeg skal måske så lige en anden vej, eller sådan, ja. Så unge Nina er interesseret i nogle kreative ting, som hun på det tidspunkt ikke helt ved. Som er alt i hele verden, er bare suge til sig. Ja, så meget nysgerrig måske også på at finde ud af, hvor præcis du har skulle hen. Så går du på Holbæk. Der laver man sikkert nogle udstillinger, du får sikkert lov til at sådan få et mere professionelt indblik i den her kunstkrea-verden. Ja, altså faktisk lidt igen, så det er jo en kunsthøjskole, så jeg fandt jo også ud af, at jeg ikke skulle billedkunstens vej. Ja. Igen det der med, at der er ikke noget spild ved at se, okay, det er så heller ikke min hylde, eller sådan, det var fint at lære, men sådan, man kan også blive mere sådan afklaret af, at man så ved, at man skal i en anden retning. Og der var ikke rigtig, altså jeg tror, der var Krabbesholm Højskole inden for design oppe i Nordjylland. Det kunne jeg ikke drømme om på det tidspunkt. Det var alt for langt væk fra København. Så Holbæk var bare meget der, man tog hen, hvis man var fra København og ville på højskole. Men jeg tror bare, der blev jeg ligesom klar over, at det var måske mere en designretning, jeg skulle i, end det skulle være billedkunstens vej. Og så... så tror jeg bare sådan, jeg skulle ikke på et designskole i København, for der var min mor, og hun var lærer, og det skulle jeg bare overhovedet ikke. Nej, klart. Så måske, det lyder bare som om, jeg kun har taget valg baseret på, hvad jeg ikke skulle. Men måske har jeg, det kan godt være, det egentlig har været det, der sådan, altså... Måske er det også en meget godt dogme, egentlig, at arbejde ud fra. Men hvad sker der så? Hvad så efter Holbæk? Hvor er du henne? Jamen, så var jeg i Berlin, og så boede jeg i Berlin og gik på en sprogskole og fandt ud af, at jeg skal heller ikke snakke tysk, fordi det kan jeg overhovedet ikke. Men jeg var bare sådan... Ja, jeg var bare helt vild med Berlin, så det var ligesom, så var jeg dernede og koge rundt
Og så tænkte jeg bliver også nødt til at finde ud af, hvad jeg skal med mit liv. Og så søgte jeg på Kolding. Ja, og så kom jeg ind. Ja. Så startede mit liv i Kolding i 3 år. Er det der din... hvad hedder det sådan, mere specifikke tekstilrejse starter? Ja. Ja. Og den er også meget sådan delt op i, at man skal vælge, om man vil strik, væv eller tryk. Ja. Og jeg tror, jeg bruger 3 år på at finde ud af, at hvorfor kan man ikke bare blande det hele og bruge plastik og latex og metal og prøve ligesom at gøre alt andet end det der sådan klassiske tekstil. Og det er også derfor, jeg tror, jeg finder ud af, at der er en retning, der hedder mixed media, hvor det faktisk er en linje, man går på specifikt, hvor man kan blande alle de der ting. Eller sådan. Så der fandt jeg måske min hylde, men det var jo i London, så det var jo sådan en anden skole. Men altså, jeg forstår godt, at timeline er svær, fordi den er ret vild. Ja, men det er også... Ja. Den smule, jeg har kunne læse om der, så er der virkelig mange sådan... Jeg skulle have sendt dig mit CV, fordi så havde det måske været lidt nemmere. Jeg har faktisk fundet dit CV, fordi jeg har jo alligevel været inde og prøve, om jeg kunne undersøge lidt nærmere. Okay. Men der er jo også bare... det er jo virkelig proppet med skoler og kurser og forløb og uddannelser og... altså ting, som man 100% har været med til at danne der, hvor du er i dag, altså forestiller jeg mig i hvert fald. Og det er derfor, jeg har sådan et behov for, tror jeg, at vide sådan, hvor, altså, hvad har du, er det hele bare, ligesom, hvad skal man sige, har det hele ligesom bare været nøglen til at kunne undervise, eller hvad har du, nåede du at sådan, have nogle store drømme, før du startede, eller kom de undervejs, som at du har fundet ud af, hvad du godt kan lide at arbejde med? Altså, hvordan har hele dit perspektiv på fremtiden inden for dit fag været? Jeg har helt sikkert ikke haft nogen plan, nogen forkromet plan. Og det kan jeg også se er sådan en tendens blandt unge nu om dage, at det vil man gerne have, og man vil helst ikke investere noget tid i noget, uden man ved, hvad outputtet er. Jeg tror bare, jeg har været drevet af sådan en sindssyg nysgerrighed og gået den vej. Der var noget, der sådan var inspirerende. Og det kan jo så godt resultere i, at man har hoppet helt vildt meget rundt, men der er jo bare aldrig noget af det, jeg har gjort, der har været spildt, eller sådan, det har bare bygget videre på noget nyt. Men det er da også derfor, at jeg er endt måske med at undervise. Det er jo, fordi jeg trives i den der verden af at være nysgerrig, og måske også give det videre til mine elever af, sådan, slap nu af, eller sådan, nu er du her, eller sådan, prøv noget af, eller sådan, det skal nok gå i det lange løb, eller sådan, ja. Så da jeg var på Kolding, endte jeg jo så med at have et år, hvor jeg tog tilbage til Berlin og arbejdede hos en billedkunstner. Så der var jeg faktisk sådan lidt tilbage i sådan, skulle man måske gå billedkunstens vej? Der var jeg ved en, der hedder Christine Ropsdorff, som arbejder ret meget med tekstile billeder. Så det var også det der med sådan at forstå, hvordan arbejder en billedkunstner måske med faget, hvis man ikke skal være designer. Ja, og så var jeg sådan rundt omkring i noget praktik hos nogle andre designer og sådan, ja. Er det noget, du også har billeder med af? Det tror jeg ikke, måske. Det er dine egne projekter? Ja, jeg tror kun, jeg har... det tror jeg. Ja. Har du lyst til at vise nogle af... Hvis vi, ja, det er også kedeligt at se noget... Den har vi faktisk... Ja, det er min mand, som blev tvunget i en striktrøje. Ja, fordi, ja, det er på Færøerne. Du har også noget færøsk... Som jeg keder af, at jeg siger, det er ham. Afslører det. Men du er... Har du familie fra Færøerne? Ja. Fra Færøerne? Ja, altså min farmor var færing. Jeg har sådan set sådan et scenarie af, at hele den der byg, de har bare siddet og kunne se os gå op ad fjeldet med den der trøje på. Ja. Jeg ved ikke, er der nogen, der kan skifte? Jamen, eller kan man det er fordi, det er simpelthen lidt pinligt, men jeg har glemt computeren nede ved pulten. Så ja. Men så kan du måske prøve at forklare, hvad det er, du har lavet, og... Jeg tror, du skrev sådan vel 3 af de projekter ud, du måske
er gladest for. Så dem tror jeg er de første 3 slides. De kan måske give sådan en meget god... Det var mere, ja, det er jo egentlig bare sådan et eksempel på mixed media tekstil. Det der med, at tekstil er mange ting. Og jeg tror tit, jeg sådan mixer alle mulige ting. Laserskærer og sætter på noget tekstil og finder ud af, hvad tekstil kan, og hvor grænsen går for, hvad tekstil er. Og hvad er det, der er på billedet her? Jamen, det er sådan nogle lasercuttede plexiglas trekanter med sådan noget bladguld på, som er sat på noget tekstil, altså sådan en base. Ja. Som bare en prøve, men som... Sejt. Jeg tror, ja. Så har jeg lavet rigtig mange kostymer. Jeg synes, det er ret sjovt at arbejde i krydsfeltet med sådan beklædning, og egentlig også sådan arbejde med et stærkt narrativ. Så det her for mit afgangsprojekt på Royal College of Art, der handlede om tubelakker og amuletter i inuitkulturen. Altså de der sådan åndelige værdier, man egentlig sådan tillægger et fysisk materiale. Jeg tror faktisk, jeg har flere billeder. Det endte med sådan en hel video med sådan et danseritual, hvor jeg samarbejdede både med nogle professionelle dansere og en filmfotograf og en instruktør og så en musiker, der lavede sådan et ret fedt track over sådan en strobesang. Så det der med sådan også at finde ud af, hvordan tekstil kan indsætte sig i sådan krydsfeltet af alle mulige andre kreative fag. Ja. Og så er der noget her, som undrede mig ret meget, må jeg indrømme. Det er et madprojekt, der er lavet sammen med en tekstildesigner, der hedder Margrethe Odgaard, og så kokken Jakob Mjelke. Og det er tunger. Det er de 4 smagssanser. Salt, surt, bittert og sødt. Jeg har ligesom strikket tungerne, som er sådan en fortolkning over smage, og så har Margrethe Odgaard fortolket mine prøver til nogle tekstiltryk på nogle træplader, som egentlig agerede serveringsplatter til et event, hvor Jakob Mjelke så også fortolkede smagene ud fra mine strikprøver. Så igen det der med sådan at prøve at indsætte tekstil inden for forskellige fagområder og sådan, ja, undersøge, hvad det kan. Fordi de er virkelig fine, de her. Altså, der er rigtig mange niveauer af de her, som gør, at de er helt vildt spændende, fordi det er jo sådan nogle mystiske objekter. Altså, i hvert fald for mit øje, som jo ikke havde nogen kontekst, så var det her, det er jo næsten sådan skulpturelt, og nu, fordi det er et billede, kan jeg ikke se, om det ligger ned, om det er hængt på væggen, eller hvad? De ligger faktisk bare på. De er sådan nogle tunger-agtige. Men jeg tror, det er sådan meget symptomatisk for, hvordan jeg arbejder. Jeg lærer en teknik. Nu er de alle sammen strikket, de her. Men de er jo strikket med træ og plastik og latex, og den lyserøde og sådan noget gammel julepynt. Så det er sådan ret meget sådan finde materialer og sætte dem sammen, altså nedbryde dem og sætte dem sammen på nye måder. Ja. Så ikke så sådan en klassisk strik. Jeg ved ikke, hvad der er. Ja. Det næste er det her. Ja, og det var fordi, du snakker sådan om, jeg har også været i den der helt corporate verden, hvor jeg har arbejdet som tekstildesigner ved H&M i Stockholm. Måske mest alt for at finde ud af, hvad jeg ikke skulle med mit liv. Men der tegner sig også lidt et mønster af udelukkelsesmetoden i forhold til, hvordan du arbejder, og det synes jeg er ret fint også. Altså, jeg tror også, at man skal passe på med nogle gange at have en mening, hvis man ikke har prøvet den. Altså i hvert fald have en mening imod noget, hvis man ikke ved, hvad man snakker om. Og der er sådan også måske mange kreative fag, og specielt design jo også sådan lidt et snobberi, hvad er den rigtige måde, og hvad er den forkerte måde at arbejde med faget på. Og det er jo klart, at den kommercielle branche er som regel ikke sådan den helt korrekte måde måske, hvis man går på designskolerne. Jeg tog 1,5 år som tekstildesigner ved H&M. Måske mest alt for at være sådan, så ved jeg, hvad jeg ikke ved, eller sådan, og som jeg ikke har lært på skolen. Så ved jeg også, hvorfor jeg ikke skal det. Så jeg tror også bare, man skal sådan, ja, det bliver bare vildt meget klogere af. Også hvordan verden hænger sammen, og hvor sindssygt den er. Og hvor mange t-shirt med prins, der bare ikke behøver at eksistere. Ja. Men det var derfor, det her billede er med. Det er fordi, at
det 1,5 år, det peakede med, at hende her Vilde for Skam havde en kjole på med et print, jeg har lavet. Så det var sådan måske summen af 1,5 år ved H&M, hvor det var sådan, det var peaket. Det var at opdage det. Jeg har også stået på et bjerg i Peru, hvor der var en, der havde en skjorte på fra H&M med noget, jeg havde lavet. Det var også meget sjovt. Det må være ret syret at opleve. Det er jo sjovt, men altså, så tænker man, det er jo også kun fordi, der er lavet 3 millioner af den. Ja. Ja, for kan du give et indblik i, hvordan den verden hænger sammen? Altså, du har jo ikke været den eneste designer, der har siddet på H&M. Altså, hvor stort er sådan et sted? Altså, møder du ind på et kontor i Danmark, først og fremmest? Nej, det var Stockholm, jeg boede. Stockholm. Og der er, jeg tror, 1600 medarbejdere, som jo primært er designer og indkøbere og sådan nogle pattern makers. Men det sjove er faktisk, at jeg har aldrig været igennem så langt et ansættelsesforløb, som da jeg skulle ansættes på H&M. Jeg har heller aldrig troet, de ville ansætte mig, for jeg kom faktisk ret meget med alle de der gakkede tekstiler, jeg havde lavet på Royal College, og tænkte, det kommer de jo slet ikke til at forstå. Og der var sådan flere interviews, og et langt HR-interview, og jeg tænkte sådan, hvad sker der? Altså sådan, og så kommer man ind, og så sidder man jo og kører igennem den der H&M-pølsemaskine, hvor man totalt til side sætter sin egen stil, og så lærer man at lave alt fra blomster til rulleskøjter til... Altså, jeg lærte der virkelig sådan at komme rundt i udtryk. Og så havde man sådan noget portfoliemøde, hvor man nogle gange mødtes med nogle af dem, man arbejdede sammen med, og så, hvad de havde lavet, før de var der. Og folk var jo for vilde. Altså, det er meget sjovt, de ansætter virkelig nogen, der har altså sådan en helt anden baggrund, end de egentlig sådan skal bruge. Jeg var sådan helt på røven over, hvor dygtige de der mennesker var, jeg sådan arbejdede med, men vi sad jo bare og sådan arbejdede i pølsemaskine sammen, så man havde jo ingen sådan kunstnerisk reference på dem. Det var jeg sådan ret overrasket over, at de sådan prioriterer at tage sådan folk ind, der har sådan et portfølje. Jeg ved ikke, hvad jeg spørger. Jeg glemmer hele tiden, hvad du spørger. Nej, men jeg ved ikke, om jeg sådan spurgte om noget. Ja, det var mere bare for at få et indblik i den der verden, og måske også den tid, hvor at du har, som du selv siger, tilsidesat dine egne kreative behov, eller sådan, altså projekter for at kunne eksperimentere lidt med det her meget kommercielle, og sådan, altså sådan, det virker umiddelbart som, det her virker som noget, der er ret langt fra din madskulptur, for eksempel. Meget, altså, ja, også fra at komme fra Royal Culture Art. Ja, jeg tror, da jeg var færdig i London, så kommer man tilbage til Danmark og var sådan helt kørt over, fordi det var også 2 år, der var ret sindssygt at gå på den skole. Og så skal man sådan, så er man lidt sådan på dagpenge, og så fik jeg lidt noget Statens Kunstfond og lavede sådan et meget abstrakt projekt. Og så skal man ligesom, når man nogle gange er inde i den der dagpengemølle, så skal man søge nogle jobs. Og så søgte jeg ved H&M, og så tog det ene. Jeg lyder så random, men jeg er slet ikke sådan en type. Jeg ved ikke, det har jeg måske været, det er jeg ikke længere. Men så tog det ene lidt det andet, og så tror jeg, så blev jeg også sådan, det skulle da også lidt spændende, og det kunne da også være, og apropos den der lange ansættelsesproces, så havnede jeg der. Men jeg vil så også sige, at jeg havnede der med ret mange, som er mine ret gode venner i dag, som også kom fra forskellige designskoler i Danmark og London og sådan noget. Så jeg havde sådan et ret godt netværk af andre sådan kreative, man kunne spare med. Og sådan, ja. Men det var sindssygt at være på H&M, og det er jo nye kollektioner hver 14. dag, og man arbejder med, jeg ved ikke, hvor mange kollektioner på én gang, og der er virkelig meget, altså det er jo bare et kæmpe maskineri. Men det er jo også meget fedt at kunne teste sig selv af i sådan en kontekst, eller sådan, man kan nemt sidde og fiddle med et eller andet derhjemme selv, noget strikværk, eller sådan. Det var også meget sjovt at prøve at være i sådan en helt anden skala, så det ikke var så sjovt mere. Fordi din virksomhed Mininet sælger ikke altså færdige strikkede produkter, eller det gør de også? Det gør de også, men det er jo, altså, det er jo nok det største sådan hurdle ved at være designer. Det er, at det ikke er et værk, man sælger, men det er jo tit, man bruger ret lang tid på at lave det alligevel.
og hvad kan man tage for det, eller sådan, det er også et brugsobjekt, eller sådan, folk forstår måske ikke, hvad det kræver at sidde og strikke en trøje fra bunden, taget med mange timer. Så det er jo også det med at finde ud af et leje i, hvor skal man være, hele tiden den der balancegang imellem at være i sådan en abstraktion af at lave kreative, abstrakte, kunstfondstøttede projekter, og så være sådan, okay, men hvis det skal være en designvirksomhed, hvor jeg skal lave produkter, så holder det jo ikke, at jeg selv sidder og laver det. Altså sådan, så kan jeg godt regne min timeløn ud. Den er ikke sådan, altså den er i minus. Ja. Så derfor så har jeg har lavet, altså ting, jeg har solgt, men det er jo ikke noget, jeg kan leve af. Så nu laver jeg ret meget sådan ekstern, altså sådan designs for garnfirmaer, til at andre kan strikke det selv, altså opskrifter. Ja, så du sælger opskrifter på dine designs? Så jeg laver et design til et firma, og så skal jeg også udregne sådan opskriften, altså sådan i en masse størrelser og sådan noget. Ja, og kommer det også lidt fra, det er jo ikke sikkert, det gør det, men kommer det måske fra, hvad skal man sige, den her store H&M-mølle, som, altså har du fundet ud af noget der, som du har taget med ind i din egen virksomhed, i form af det der med, at man kan blive ved med at lave designs og tryk og print og sådan noget, men i virkeligheden handler det, hvis det sådan skal køre rundt økonomisk, så er der handler det måske også om at kode det ned til et design, som nogle andre ligesom kan, altså måske især med strik, fordi det tager meget lang tid, som du siger, at lave en sweater, som du kan sælge, og prisen vil, hvis den skulle matche din timeløn, vil i øvrigt også være det vil være ret absurd høj, forestiller jeg mig. Så det jeg egentlig vil spørge om er, har du ligesom brugt konceptet af sådan, jeg synes masseproduktion er et meget, meget forkert ord i den her sammenhæng, men altså H&M's masseproduktion kogt ned til din ligesom, altså, jeg ved, jeg mangler ligesom et ord for det, men det der med at sælge opskrifterne, altså er jo også en måde at gøre dit arbejde sjovere for dig. Du skal ligesom designe det, og så er der nogle andre, der ligesom kan strikke det selv. Altså sådan, så det er måske nemmere på den måde at få det til at løbe rundt. Du kan måske lave 5 designs på den, så du kunne lave en sweater, eller... Jamen helt bestemt, det hører helt klart med, men jeg synes faktisk også, det er det der værdiskabende i, at jeg laver et design, og så er der andre, der skal bruge tid på at lave det selv. Eller sådan det der med også at få sin designs til at give mening, eller sådan, som driver værket, eller sådan, at det ligesom sådan... Ja, da jeg var færdig på H&M, fik jeg faktisk arbejde i en helt lille strikvirksomhed, som gør ret meget i det der med at lave opskrifter. Og jeg tror, det er jo det der med sådan balancegang inden for design i, hvordan fanden lever man af det, og hvordan producerer man, og hvordan skal det, uden at man kommer ind i den der mølle, af man ender med at være sådan en, der bare sidder og administrerer mails og pakker og ekstern produktion. Altså, man vil jo gerne være... Man vil gerne have det mellem hænderne selv, og være sådan, det vil jeg i hvert fald gerne. Og det er jo ligesom en måde, jeg kan gøre det på. Jeg kan ligesom tage det sjove, som du siger af det, og finde på, og lave ligesom en version, og så kan jeg slippe det. Og så er der nogle andre, der kan sådan lave deres version. Men det får også på en eller anden måde en anden værdi jo. Både hos dem, der selv har lavet det, men også, at jeg ligesom sådan ved, det skaber værdi for nogle andre, at jeg sådan har fundet på det, ikke? Jo. Men man værner måske også bare mere om den trøje, man har brugt altså tid på selv at strikke, ikke? Det er nok også et modsvar til hele den der masseproduktionstankegang. Altså, man bare kan købe noget nyt og så videre. For ikke så længe siden, der var jeg til et foredrag med Anne Kirketerp, hvis du kender hende. Hun er også sådan en strikkepsykolog, om man vil. Hun er i hvert fald, hun har en Ph.D. i hun har selv skrevet fundet på en ny gren af psykologi, som hedder craft-psykologi, som ligesom undersøger det her felt med at arbejde med hænderne og hjernen, altså sådan hånd-øje skaber ting, har jeg lyst til bare at kalde det. Og hun taler meget om, at der er ligesom 2 måder at skabe noget på, hvor den ene er sådan den, hvor man ligesom selv finder på noget fra bunden, og så er der noget, altså som du gør med dine designs, og så er der den anden craft-metode, som er at, hvad skal man sige, fuldføre nogle andres idé, altså for eksempel at farvelægge.
Så den ene... Det er sådan noget mandala, eller hvad hedder det? Ja, hvad hedder det? For eksempel ja. Hvor man bare fylder ud, altså holder sig inden for stregerne-agtigt. Og de begge to har en meget sådan terapeutisk virkning, men at det tit er nogle meget bestemte typer mennesker, der har forskellige typer craft som deres sådan fag. Ja. Altså, og der synes jeg altid, det er sjovt, at når man taler med sådan kunstnere, så er der sådan, det er meget det der med at opfinde den dybe tallerken altid, eller sådan, hvor at mange, altså ligesom dig, der ligesom finder på din egen ting, og så sender den videre til de andre craft-interesserede, eller sådan håndarbejds-interesserede. Jeg synes bare, det er spændende, at du også altså, med dine egne værker laver dem, skaber idéerne selv, men også lader andre fortolke dem, og at du ligesom selv finder på opskrifter, men lader andre, hvad skal man sige, færdiggøre dem, og at du ligesom også i forbindelse med din, på talentskolen, hvor du underviser, ligesom er den, der kommer med rammerne, og så er der nogen, der skal lave deres fortolkning af det, du havde tænkt, de skulle lave. Altså det er også en, det er jo en fed rolle, altså du har fået sat dig selv i. Ja, altså, jeg synes klart, det er sjovest på talentskolen, fordi der sætter en ramme, men der tager eleverne det jo alle mulige steder hen, jeg ikke kan regne ud. Når jeg laver en opskrift, så er det måske lidt de der, altså mandala, hedder det ikke det? Typer. Jo, mandala, jo. Altså, de følger opskriften. Og jeg er faktisk ikke særlig teknisk strikker, så jeg er virkelig kommet på arbejde med at træde ind i den der verden, fordi der skal bare ikke være en maske, der er talt forkert. Nej, og jeg har bare aldrig været, altså jeg har bare strikket et eller andet førhen. Så jeg synes, sådan, det giver mig noget, at jeg bare sådan kan slippe det, og så kan se det leve videre ved, der er nogle andre, der laver det, men de laver det jo ret meget en til en, som opskriften siger. Hvor på talentskolen, der er det jo det der med sådan, hvad kommer der igen? Hvad er det for nogle hjerner, der sidder der? Eller sådan, som jeg synes er meget mere værdiskabende for mig. Eller sådan at se nogen finde sig selv, eller tage noget videre. Man sådan, ja, har lagt sådan den første sten ud, og så kører det bare sådan ud af alle mulige tangenter for dem, ikke? Hvorfor bliver dit arbejde ikke også, altså bliver du ikke bedre til dit arbejde af at undervise i det? Altså, ligesom at skulle forklare præcis, hvad var det lige, man gør, eller hvordan man... Altså sådan, jeg tænker, teknisk må du også udvikle dig meget af hele tiden at skulle vide præcis, hvordan man gør. Jo, og så er det bare sjovt. Altså, jeg tror, det er derfor, jeg er endt med at blive ved med at undervise. Det er jo bare fordi, det er en skide sjov verden, hvor man kan blive ved med at være lidt uden for livets alvor. Eller sådan, der er bare stadig et rum, hvor man kan teste af og eksperimentere. Og der er nogle elever, som sådan griber det og udvikler sig, så det giver mig helt vildt meget. Altså, jeg vil sige, det er jo også en scene, hvor vi får lov til at teste ting af sammen. Vi har jo lavet et projekt på et tidspunkt med en madkunstner og kok og landmand, som var det fedeste projekt, hvor eleverne var ude og grave. Altså det var sådan jord til bord princip. Altså sådan, hvad er der så? Altså sådan bæredygtigt, det var vegansk, 7-retters. Altså hun er for vild, hende her, wow. Clea, Bianca Sur. Men det, hun er også sådan, hun har været inde omkring sådan Michelin-kokkeverden. Men det der med bare sådan, måske lidt linje til min egen måde også nogle gange at have testet af i forskellige fagområder. Hvad gør det, når vi sætter os sammen i nogle forskellige sådan fagområder og sådan arbejder på tværs? Og det synes jeg jo er sådan noget, man kan på en skole stadig, altså sådan teste af, ikke? Så eleverne lavede den her 7-retters menu, men så designede vi egentlig alle objekter til bordet igennem hele semesteret. Så de lavede jo pustet glasene over på Holmegård, de skulle drikke af, som faktisk blev pustet ud over madvarer, så de var sådan taget form af madvarer. Altså det var sådan, mad var bare temaet for alt. Og så havde vi en performancekunstner og keramiker fra London, som kom, Trine Lyngård. Ej, jeg kan ikke huske det helt nok. Men så lavede de sådan nogle keramiske objekter sådan med deres kroppe og sådan performance-agtigt. Altså det er ret fedt at bare sådan tage alle mulige kunstarter ind og sådan se, hvad det kan sammen. Igen sådan mixed media. Ja, og det kan jeg måske, så kan jeg tilrettelægge noget undervisning på en eller anden måde, bliver mixed media, fordi man kan hive alle mulige sindssyge
fagspecifikke seje mennesker ind, og så se, hvad sker der, når man kombinerer det på tværs. Jeg kan ikke det hele, så jeg skal have en masse andre fantastiske mennesker ind, og så ser vi, hvad der sker, eller sådan, som er ret fedt. Så det er måske det undervisningen giver mig, det er jo at blive i det der felt af sådan, at afsøge, men det er ikke mig selv, der gør det, eller sådan, jeg gør det jo ikke, altså sådan, det er mine elever, der ligesom gør det, eller sådan, jeg danner rammen, ikke? Oplever du så nogle gange, at kunne tage deres arbejde, eller deres tilgang, med, måske metoder, til X-medie, og bruge det selv? Altså, ligesom at kunne lade dig inspirere af de der mange hjerner, der ligesom... Eller er du mere sådan på lærersiden, hvor det handler om at øve dig i at give kritik? Jeg tror ikke, jeg bruger det, de sådan visuelt laver i mit eget arbejde. Men jeg tror da mere sådan, bruger det til at være sådan fascineret af nogle gange, hvor dygtige de er. Eller sådan, så det er måske mere det der med sådan at, blive inspireret på den der måde af bare at se nogen, der sådan udfolder sig. Jeg går ikke hjem og tænker sådan, ej, det var en fed farvekombi, den prøver jeg også at lave, eller sådan. Nej, klart. Jeg tror sådan, det er ret meget deres, det de laver, eller sådan. Ja. Men jeg synes, at det er vildt inspirerende at se dem sådan, tage et eller andet projekt, og så tage det en eller anden vej, eller sådan, som jeg ikke lige havde regnet ud. Det synes jeg sådan, det kan give et kick, eller sådan, at se det. Ja. Fordi du hvis man har gået på så mange skoler, som du har, så har du også været glad for at gå i skole. Og hele det der det fællesskab af kreative mennesker. Men er det så... Altså, er det fordi, fik du bare ikke nok? Havde du gået på alle de skoler, du kunne? Altså, hvor du sådan ligesom... Ja, SU'en slap op. Ja, okay. Og så må du lave din egen... skole? Ja, altså jeg har gæsteundervist ret mange steder. Jeg har sådan været rundt på alle mulige højskoler, og også på Kolding Designskole og Kunstakademiets Designskole, eller Kongelig Akademis Designskole hedder det nu. Så jeg har været sådan gæsteunderviser mange steder, så var jeg fastunderviser på den skandinaviske designhøjskole, og så lige pludselig var der tale om, at man skulle åbne en designlinje her i Næstved, og så var det jo bare sådan sol og måne og stjerner, der stod lige på himlen i forhold til sådan at få muligheden for sådan at tage alt, hvad jeg sådan har lært, og altså sådan selv har prøvet af på skoler, men også lært rundt omkring ved at være på forskellige skoler, og så sådan prøve at få det sådan samlet et sted. Altså sådan, det var jo bare sådan drømmescenariet for mig. Sådan, ja. Og hvor længe har du været på Næstved Talentskole nu? Jamen det startede op for 6 år siden. Der var jo vitterligt ingenting. Altså det var jo bare nogle lokaler ude på Holmegård, og så var det sådan, okay, vi skal også have nogle møbler. Nå, det er også mig, eller okay. Så det var virkelig at gå sådan lavpraktisk til værks. Men det er jo også fedt, for så får man jo også bare lavet nogle værksteder, man gerne vil have. Eller sådan. Men det var også bare sådan noget med rundt og snakke med alle andre skoler. Sådan, hvordan har I indrettet et værksted, og hvad skal man bruge? Og, altså sådan fra en kuglepind til store trykrammer. Og sådan, altså det har jo virkelig været alt. Så jeg havde sådan et halvt år, hvor jeg arbejdede 1 dag om ugen på sådan at etablere det. Faktisk mens jeg var på barsel med min søn. Sådan ret, men det var faktisk meget fedt lige at have sådan 1 dag om ugen, hvor man bare sådan lavede noget andet. Og så åbnede det jo op, så det er 5,5 år siden. At sådan, ja. Og så kom corona 3 måneder efter. Det var også lidt hårdt. Så lukkede vi. Og så åbnede vi, og så lukkede vi. Men nu er det sådan, nu kører det. Eller sådan, ja. Og så er det jo ligesom sådan en blanding af, at man skal lære alt inden for designfaget, og det er jo et vildt bredt fag. Så jeg underviser jo kun halvdelen af tiden, og så tager vi jo alle mulige fantastiske professionelle designere ind, som kan lige præcis det, de er uddannet til og beskæftiger sig med. Mange af dem arbejder jo også i sådan industrien, eller sådan, har deres egen praksis. Ikke? Så det er jo også bare sådan en fantastisk mulighed at kunne tage nogle af de allerbedste, man kender, eller har hørt om, og præsentere for eleverne. Ikke? Ja. Det kan være, det er et meget godt tidspunkt til lige... der er også nogen, der lytter til det her, som ikke lige sidder her, men måske der laver et reklame for Næstved Talentskole. Ja. Bare lige, vil du have lyst til lige at nævne,
hvis man aldrig har hørt om det, og lige tænker, what, det der sted lyder bare meget cool. Hvad skal man så vide? Altså, det er jo ikke kun for folk i Næstved. Nej, og det er jo mange linjer. Altså, Talentskolen har jo også en kunstlinje, en skuespil, film og forfatterlinje. Men designlinjen er sådan lidt anderledes. Det svarer jo lidt til en daghøjskole. Det er jo 3 dage om ugen, man kommer i dagtimerne, og så er det for unge mellem 16 og 29. Og så er det jo sådan bredt inden for designfaget. Vi arbejder sådan med grafisk design, vi puster glas på Holmegård, produktdesign, tekstil og mode. Og så går man et halvt eller et helt år, og har det for fedt, ikke Alberte? Der bliver sagt jo. Ja, det er sådan, jeg synes, det er så vildt et tilbud. Altså sådan, jeg tror aldrig, jeg har stødt på noget lignende så i min meget lange vej igennem uddannelsessystemet. Jeg synes, folk i Næstved er for heldige, at der er så mange fede tiltag. Altså sådan, og det bliver ved, det er sådan Pandoras æske, synes jeg nogle gange Næstved. Ja, altså så kommer der sådan, det findes også, okay, det kan man også. Jeg synes virkelig, der er fandme meget fedt i den her kommune, det er helt vildt. Så vi skal bare vi skal være bedre til at bruge hinanden, tror jeg. Vi skal også være bedre til sådan at udbrede kendskabet endnu mere til alle de unge altså så de ved, hvor vildt fedt de egentlig har det her, og hvor mange fede tilbud der er. Måske også lokke nogen herned, altså, fordi det er jo et ret godt tilbud også til den skolen der i hvert fald, ikke? Ja, eller op. Ja, ja. Nej, men for lige at opsummere i forhold til den der tidslinje der. Ja. Kan du sådan ramse lidt op? Holbæk? Ja, Holbæk og Berlin og dimse rundt og alt muligt i København, og så tage til Kolding i 3 år, så tage noget praktik, tage tilbage til Berlin og være ved Stine Ropsdorff. Og så tog jeg et år på det Kongelige Akademis Designskole på masteren. Og det var faktisk ret fedt, for det var sådan en tid, hvor man sådan ikke var på sin linje, men man var på alle mulige andre linjer. Så der var jeg mest på sådan en grafisk designlinje igen, sådan, men brugt tekstil ind i det. Så det der med sådan igen hele tiden at være i det der sådan krydsfelt af, hvad kan tekstil, hvis det sådan bliver sat i relation til alle mulige andre fagområder. Og så søgte jeg så Royal College of Art i London, og var der på en master i 2 år. Det er kun en master, de har ikke bachelor. Og så være sådan, have det virkelig nedbrændt efter 2 år der, fordi det er en ret sådan intens oplevelse. Og så tage tilbage til København og være sådan, hvad skal der ske nu? Lavet et projekt med en god veninde. Jeg har da også et tekstildesigner, Sif Pristed, hvor vi tog til Istanbul, som var sådan et projekt støttet af Statens Kunstfond. Og så inde på H&M. Og så være der i Stockholm og finde ud af, at det skal jeg heller ikke. Og så tage tilbage. Og så var det jo faktisk sådan lidt der, at hele det der med sådan at undervise startede, og jeg fik en ansættelse på den skandinaviske designhøjskole. Og så kørte det lidt derfra. Og så har jeg jo haft min egen praksis af at lave nogle sådan måske mere kunstfunderede eller sådan mere abstrakte tekstilprojekter ved siden af at undervise, fordi det også lidt kunne tillade det, fordi at, man kan sige, at lønnen kom ind ved at undervise. Så derfor kunne jeg ligesom have lov til sådan at lave ting, som ikke sådan skulle være sådan salgsbare. Ja. Det er jo også helt vildt mange ting. Altså, ja, det er mange ting. Men det er også det, der er blæret, at det så, i hvert fald i mange kredse, så er der begyndt at tegne sig sådan et billede af, i hvert fald når man lytter til alle dem, som opfordrer de unge til at, altså inklusive mig selv, til at tage uddannelser og så videre, så er der altid sådan et billede af, at man skal spore sig ind på noget, og så ligesom gøre det. Og så når man spørger alle de voksne, så siger de altid, at de har en uddannelse, de har en handelsskole, og så har de aldrig nogensinde brugt den til noget, fordi de faktisk hellere vil være skolelærer, eller whatever, et eller andet. Det er altid noget med at bestemme sig for noget, og så gøre det, hvor det kan man også godt sige, at du har gjort, men måske uden det der langsigtede plan, altså der er mere frit spil. Altså, det vil jeg høre det lidt som en opfordring også, når imellem linjerne til alle lyttere, som
jo skal et sted hen på et tidspunkt. Altså det der med også til sidste talk med Anders Revnlov konkluderede vi også en lille smule på en eller anden måde, at man skal gå ud og gøre noget, fordi at det eneste, man er sikker på, det er, at der ikke sker noget, hvis man ikke gør noget. Altså, og det lyder også meget som om, at du har ligesom fulgt din intuition og sådan gjort, hvad der føltes rigtigt, taget til London, hvis man lige skulle det, og så søgt ind nogle steder, fået svar fra H&M og ligesom fundet ud af, okay, men de vil faktisk godt have mig, så måske de skal prøve det, ikke? Altså, den der sådan umiddelbarhed er måske fed at bevare. Jeg tænker også, den dag i dag, det er noget, du bruger måske i dit arbejde. Altså. Jamen helt klart. Jeg tænker sådan lidt, hvad den røde tråd måske egentlig har været. Altså sådan, hvad har drivkraften været for mig? Og jeg tror egentlig, det har været nysgerrighed. Og der er ret mange elever, når de søger ind på talentskolen, der sådan, at vi også bare sådan siger til dem, det vigtigste, de kan komme med, det er faktisk bare at være nysgerrig. Det tror jeg bare sådan virkelig sådan mantra egentlig. Fordi det er også bare fra nysgerrighed, at alt kreativt egentlig på en måde udspringer. Det er også der, man bare sådan prøver noget og finder ud af, om det fører en et sted hen. Tilbage lidt til det der med, at jeg oplever virkelig mange unge mennesker, og jeg ved ikke, om det er fordi, at man nærmest skal vide, hvad ens karrierevej er, før man starter i folkeskole efterhånden. Altså, jeg synes, det er sindssygt. Eller sådan, jeg bliver virkelig sådan vred over det, for jeg kan også bare mærke, at der bliver sådan en afvejning af, om det kan betale sig at være nysgerrig. Fordi hvis det nu går galt, og det ikke var, som man forventede, at så er det ligesom så man spildt tiden, eller så er det en fejl. Det synes jeg virkelig er sådan ærgerligt. Fordi så kommer man heller aldrig nye steder hen, eller får sådan prøvet noget af. Jeg prøver virkelig sådan at sige til mine elever, det der med, sådan, der er ikke nogen, der har pustet glas før. Altså sådan, alle er i samme båd. Og man kommer bare ikke nogen steder hen, hvis ikke man bare sådan prøver det af. Man bliver jo aldrig klogere, eller sådan, man sidder jo lidt fast. Så det tror jeg måske også bare lidt har været min egen måde at være sådan, nu prøver jeg bare. Hvis jeg finder ud af, at det var spild af tid at være 1,5 år ved H&M, så var det jo heller ikke spild af tid andet, end at så fandt jeg ud af, at det var det, jeg ikke skulle. Jeg kan også se rigtig mange ting, jeg lærer, som jeg bygger videre, og jeg har sådan en eller anden bevidsthed omkring nogle ting. Så er der ikke noget, der nogensinde er spildt. Det bliver meget sådan preach, men det synes jeg virkelig er ærgerligt, for jeg oplever sådan en hæmmet tilgang til at være bare sådan i nuet hos unge. Altså det der med sådan, jeg bliver virkelig tit spurgt om sådan, tror du, jeg kan lime de her 2 ting sammen? Og jeg siger sådan, jeg har ikke en master i lim, eller sådan prøv, eller det er sådan, den der med bare sådan at prøve, eller sådan, hvad er det værste, der kan ske, det er, at det ikke limer sammen, eller prøv. Det er sådan. Ja, i alle scenarier måske, altså. Ja. Ligesom når man finder ud af, at man ikke skal sætte hånden på kogepladen. Altså sådan, det er jo netop det, der er pointen ved læring, ikke? Altså at man skal begå de der fejl også. Jo, man kan ikke tænke sig til det. Altså man bliver nødt til at prøve det og mærke det og have det i hænderne. Og jeg tror også, det er derfor, jeg synes, det er et unikt tilbud med talentskolen er, at vi bare er et rum, hvor man prøver alt muligt af. Og man finder ud af, at man måske ikke var sådan god til grafisk design, men så var man til gengæld mega god til at pudse glas. Altså det der med sådan at give sig selv den der tid til bare sådan at være afsøgende, uden der skal være sådan et resultat. Det er der ikke særlig mange tilbud, der er sådan efterhånden. Det er meget sådan, så vælger man en vej ind, og så skal man gå på mode og tekstil, og man finder jo aldrig ud af, at man var bedre til at lave en stol. Eller sådan. Det synes jeg er ærgerligt, at man ikke giver sig den tid til bare sådan at prøve af. Måske tilbage til min egen tid på teknisk skole i København. Jeg har eddermame lavet mange mærkelige ting. Jeg synes faktisk virkelig også, det var fedt. Ja. Så det er nok også lidt det, jeg prøver at holde fast i selv ved sådan, den skole, vi har nu. Altså sådan, at bare være i det og prøve det af. Det er fordi tiden den spidser til. Ja. Så, men jeg ved heller ikke, om der behøver at være nogen konklusion. Vi har jo på en eller anden måde også lige konkluderet noget, kan man sige. I hvert fald måske være opfordret nogen til at gøre noget. Men det er fordi, at jeg kunne godt tænke mig, der er lige det her ene billede her, som jeg var bare mega nysgerrig på. Det her.
Ja. Kan man, lige inden vi runder af, få sådan en forklaring på, der er et billede fra, jeg ved ikke helt, hvorfor en by det er. Og så er der ved du ikke? Er der nogen bud? Nå, det er Lissabon, eller hvad? Nej. Blev det sagt? Hvad? Hvad blev det sagt? Istanbul. Yes. Ja. Hvorfor er der et billede af Istanbul og nogle stofprøver? Jamen det var tilbage til det der projekt, jeg egentlig lavede, der sådan, kom hjem fra Royal College og lavede sådan et projekt med hendes Sif Pristed, som også er tekstildesigner. Vi søgte nogle penge ved Statens Kunstfond og fik lov til at tage på en tur til Istanbul og undersøge det der clash imellem sådan, ja, hele den der sådan, også det osmanniske rige og hele den der sådan, ja, altså sådan sultan-vibe. Ja. Og så det der sådan helt kitsch-bling, der også er. Altså, det er ret interessant, sådan, det clash, der er i den by. Altså sådan, at der ligger den gamle bydel og den nye bydel på hver sin side af Bosporusstrædet. Og så blev sådan dogmet bare, at vi skulle lære en masse forskellige håndværk, imens vi var der, og så skulle vi købe en masse materialer, som sådan skulle danne rammen om at lave sådan en beklædningskollektion, der hed Comfort of the Throat, som er det der slik, de spiser. Hvad nu det hedder? Det er sådan noget helt sødt. Sådan, ja, Turkish Delight, ja, som også bliver kaldt Comfort of the Throat. Så hvis du tager næste slide, så tror jeg, man kan se nogle billeder af, altså sådan, alt er sådan en blanding af at være håndtrykt og digitalt trykt. Det er taget fra faktisk sådan et palads, altså sultanens palads, nogle paneler, tror jeg. Vi har sådan lavet noget mønster ud fra. Jeg tror, der er nogle flere billeder. Hvis du, ja. Der. Ja, og sådan, alt er sådan det vildeste plastikgarn, som alligevel sådan er håndstrikket. Jeg tror, der er mere. Så lavede vi, jeg tror, der kommer en video, hvis du trykker videre faktisk. Vi lavede, det gør der ikke. Ja. Men vi lavede sådan en helt bazar, så alt, hvad vi sådan købte, solgte vi også videre, så alt sådan interiør og alt var sådan en total installation af ting, vi havde købt. Der kan man også se mønstret gå igen sådan på gulvet og sådan noget. Vi sådan totalt indrettede sådan en butik, som så blev sådan en tyrkisk bazar. Ja. Wow. Som man der gad jeg godt have kigget ind. Nej, men det var faktisk bare lige mit eget personlige. Jeg var så nysgerrig, fordi at, det så blæret ud, det her. Med alle de blinkfarver der og så videre. Ja. Men jeg ved ikke, om vi kan nok ikke desværre ikke lige nå de sidste her. Nej, der er virkelig meget forskelligt. Der er teknisk skole, apropos. Og de der drenge, Rocky Crew, jeg havde til med. Sejt. Er der noget, du har lyst til at pointere, opfordre til, afrunde med? Måske sådan, ja, det ved jeg ikke. Moralen er vel bare at være nysgerrig. Det er også sådan en note til mig selv. Jeg tror, jeg glemmer det nogle gange. Også selv i sådan trummerummen, eller sådan. Vi vil med sådan at udfordre sig selv med en eller anden nysgerrighed, om det så er et materiale, eller en teknik, eller en rejse ud i verden, eller sådan. Det tror jeg er virkelig vigtigt, at man husker sig selv på. Det bliver meget sådan dybt, men det er perfekt. Ja. Det er ligesom det skal være. Ja. Så vil jeg sige mange tak. Hvor har det været spændende at lytte til din vilde, kringlede rejse. Ja. Jeg håber, det gav nogenlunde mening, at der var sådan en timeline, der sådan faldt på plads på et eller andet tidspunkt. Ellers så må man lytte til det en anden dag igen, og så kan det være, det giver mening. Ja. Men tak fordi du ville komme forbi. Selv mange tak. Og tak til jer, der kom og lyttede med. Tak for i dag.